velkommen til TV-avisen Sporten, og velkommen til dig, Josefine. Hej, og mange tak. Du har i længere tid gået og undersøgt lidt om fodboldspillers fysiologi og anatomi og deres rolle i samfundet. Hvad er det egentlig, du har fundet ud af? Ja, det er rigtigt. Jeg har kigget lidt på fodboldspillers bevidsthed om deres kost og kostvaner, deres ændringer anatomisk og fysiologisk, og deres syn på fodboldspillers status i vores samfund, og til sidst, hvordan statusen som fodboldspiller har udviklet sig de seneste par år. Jamen, så synes jeg bare, at vi skal se, hvad det er, du har fundet ud af. Ja. Nu er vi ankommet til FCK's træningsanlæg på Frederiksberg, hvor vi vil interviewe Thomas Delaney og Rudi Gislason. Er du bevidst om, hvad du spiser, og hvorfor du spiser, som du gør? Ja, jeg spiser sundt. Normalt spiser jeg sundt. Men nogle gange kan man selvfølgelig også godt lide at få en gang om ugen måske tillade sig at tage en pizza eller noget. Det skal man få lov til. Jeg ved hvorfor jeg spiser, som jeg gør. Jeg ved, hvad jeg spiser og hvornår, men jeg ved ikke nødvendigvis, hvor meget. Det gør jeg ikke så meget ved, fordi jeg forbrænder så meget, så det er ikke et problem i forhold til vægt. Men jeg ved, jeg lægger mærke til, hvad jeg spiser, især hvornår. Altså, efter kamp, dagen efter kamp, tillader jeg mig at spise lidt mere usundt. Dagen før kamp er det meget kulhydrater og protein. Ved du, hvordan din krop har ændret sig rent anatomisk og fysiologisk siden din karrierestart og til nu? Man lærer at kende sin egen krop. Og altså, jeg har for eksempel lidt dårlige hofter, så jeg bliver nødt til at tænke lidt over min... Jeg bliver nødt til at tænke meget over mine hofter. Men ja, man lærer at kende sin krop, og hvor meget du kan belaste den, og hvornår du skal hvile, og hvornår du kan træne. Ja. Tror du, udviklingen af din krop kan hjælpe med at forebygge skader? Helt sikkert. Jeg tror, at træning og kost, især træning, helt klart kan være forebyggende for skader. Ja. Har fodboldspillere en vigtig rolle i vores samfund? Mest til de unge, så vi bliver nødt til at være role models. Det hedder på dansk. Rollemodeller. Ja. Okay. Vi bliver nødt til at opføre os ordentligt. Det synes jeg. Specielt til de unge. Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror ikke, at vi er noget specielt. Vi er i en branche, som mange mennesker interesserer sig for. Og jeg tror, at mange gerne godt kunne tænke sig at være fodboldspillere, men vi skal heller ikke gøre det til noget større. Vi redder ingen liv, men vi underholder folk, og det er der selvfølgelig også noget i. Man kan jo se, det er en stor økonomi, men jeg tror ikke, man skal sætte fodboldspillere op på et stat over, de ikke er til. Okay. Tænker du, at en professionel fodboldspiller har en større rolle end en anden sportsudøver, som for eksempel en cykelrytter eller en svømmer? Ja, det tror jeg trods alt, og det tror jeg en af dine kommer af interesse. Man kan sige, at økonomien er også større i fodbold, men det kommer alt sammen tilskuere, interesse, tv, og der er fodbold i hvert fald i Europa, ikke den største sport. Hvad tænker du, fodboldspillere koster for vores samfund, og hvad giver de tilbage igen, både økonomisk og socialt? Jeg tror, at fodbold er en vigtig ting i dansk samfund. Mange mennesker spiller det i dagligdagen, i skole og i fritid og aften. Jeg tror, det er et stort samlingspunkt for folk, og så også økonomisk er der helt sikkert også en masse arbejdspladser, der bliver givet i form af fodboldkampe og stadion, så skal det blive. Jeg tror, det er en god social ting for mange mennesker. Jeg ved også, at du har været ude og interviewe. Ja, jeg var forbi Brøndby Stadion, hvor jeg fik en snak med en af dem. Nu er vi ved Brøndby Stadion, hvor vi vil interviewe Frederik Holst. Er du bevidst om, hvad du spiser, og hvorfor du spiser det? Ja, hvis jeg lige kigger på den kostplan der, jeg kan det ikke lige i hovedet, men alt står, hvad vi skal have, og hvor mange kulhydrater og det hele, vi får indenbords. Ved du, hvordan din krop har udviklet sig fysiologisk og anatomisk siden din karrierestart og til nu? Det ved jeg nu ikke helt. Jeg kan se det og mærke, at min krop den er blevet bedre, siden jeg kom op og fået lidt flere muskler på kroppen, på grund af at jeg spiser rigtigt og sådan nogle ting, og kan løbe mere i kampene, nu når jeg har fået lavet om på min kostplan. Tror du, din udvikling af din krop kan hjælpe med at forebygge skader? Ja, bestemt. Det tror jeg. Altså det er alfa og omega til at være fodboldspiller. Det er at være godt skåret og ikke have alt for meget på
sidebenene. Tror du, rollen som fodboldspiller har udviklet sig de seneste par år? Ja, det tror jeg. Jeg tror også, vi har fået mere opmærksomhed fra pressen, og nu er I også ude og snakke med os. Så jeg tror mere opmærksomhed, det tror jeg faktisk. Hvad tænker du, fodboldspillere koster for samfundet, og hvad giver de igen? Jeg håber, at der er nogle små børn i Danmark, der ser op til os. Så hvad vi giver igen, jeg tror skat de er meget glade for os. Vi får i hvert fald lidt for nogle af os spillere. Desværre. Det var da nogle gode svar, de kom med. Ja, og så lige en tak til Thomas Delaney og Rui Gislason fra FC København, og tak til Frederik Holst fra Brøndby. Ja. Og så vil jeg sige tak til jer derhjemme for at have set med. God aften.